Hej og velkommen til den her video. I dag så skal mig og min far dyste om, hvem der kan smage sodavand bedst. Okay, så er det blevet min tur. Eller min. Det er Pepsi Max. Det er cola. Vent. Nej, det der det er Pepsi, og det der det er cola. Ja, det var nok snydt. Det der det er cola. Det er det svært. Du bliver nødt til at smage videre, du. Så kan du tænke bagefter. Det er ananas. Det er rød sodavand. Føj for helvede, det smagte dårligt. Hvad var det? Det var... Ej. Det er appelsin. Du må altså ikke smage igen, du. Undskyld. Appelsin og ananas. Faktisk godt. Så er det farmands tur. Så er det min farmands tur. Ja. Like lige og subscribe, hvis vi skal lave mere af det her. Det kunne godt være Pepsi der. Nej, svært. Måske ikke Coca-Cola. Jeg synes også, det er svært. Nej. Jeg tror, det er Pepsi, Harbo, og så er det Coca-Cola blandet med vand. Jeg havde lige glemt, at vi havde Harbo. Pokker det der. Kun én smag. Må kun smage en gang, du, din snyder. Videre til næste. Appelsin. Rød sodavand. Aprikos. Harbus, faktisk. Eller kondiment. Okay, nu er vi nået til der, hvor at, vi skal se vores svar, om vi har gættet rigtigt. Ja. Godmorgen. Men du sagde, det var? Pepsi. Det sagde jeg også. Ja. Er det rigtigt? Det er Harbo. Nej! Nej. Der sagde jeg, det var Harbo. Ja, der sagde jeg, det var Coca-Cola. Ja, det er Pepsi. Nej! Og så er det Coca-Cola. Det er Coca-Cola, Er det ja. blandet op med vand? Nej. Nej, det var virkelig bare tabt. Der svarer jeg. Den der svarer jeg Harbo. Ja. Du er helt Så I væk. fik faktisk slet ikke nogen af de der. Ej, Ja, jeg fik den appelsin, Appelsin. Ja. rød sodavand, Ja. citron. Nej, ananas. Og du sagde noget helt forkert, for du sagde aprikos. Nå, jeg fik Ananas. ananas. Ja, jeg fik ananas. Og Harbos Faxe. Harbos Faxe. Eller Harbos kondiment. Okay, og hvad siger du? Faktisk kondi. Faxe Kondi. Det er jo Faxe Kondi. Nej! Vi har ikke noget Harbo. Nej, jeg troede, jeg købte en. Nej. Let's go! Vil I smage igen? Prøv så lige at smage den her. Det her, det var Harbo. Nej, det var Harbo. Det var Harbo. Prøv lige at smage. Det er ganske meget godt Harbo. Det her, det var Pepsi. Men det er en meget tam cola, det der. Coca-Cola er virkelig tam. Det smager som vand. Og det var Coca-Cola. Det er faktisk. Må jeg prøve den her først? Ej, indtil god den der. Ej, hvor er det mærkeligt. Den værste, det var nok, den der.
Nå, Det der var den værste. Adam, hvem vil du sige har vundet? Er det high five til mig? Nej, sgu da. Det er mig, der vandt. Nej, det var nok der vandt. Godt. I win this one. Og vi ses til næste video.